Her ses et eksempel på hvedeetablering. Her med sorten Maribos. Vi starter med at komme ind på indsåning af vores såsæt. Når man skal indså såsættet, er det vigtigt med en rigtig mængde korn. Dette gøres ved, at man putter korn i såkassen og drejer dette hjul 22,5 omgang. Det er en 40. af en hektar. Når dette er gjort, tager du kornet fra såkassen og hælder ned i en spand. Derefter tager du kornet og vejer det. Vægten skal du bruge til at indså. I dette tilfælde er det 5,4 kilo. De 5,4 kilo indsætter vi på skalaen, efter vi har ganget dem med 40. Det vil sige, at vi har 216 kilo, vi indsætter på skalaen, og siden vi satte skalaen på såsættet til 55, sætter vi den også ud for dette på skalaen. Nu ved vi, hvor på skalaen vi har 216 kilo. Derefter skal vi indsætte den ved 204 kilo, som er vores ønskede antal kilo per hektar, og finde det ud på skalaen. Det er 52. Nu skal hveden etableres. Det er rigtig vigtigt med et godt såbed, så derfor har vi startet med en frontpakker. Det sørger for, at jorden bliver pakket lidt mere, og at knoldene bliver slået i stykker. Man bør have det på de fleste, men ikke alle har det i fuld bredde. Derefter kommer traktoren, og til sidst vores rotorsåsæt. Rotorhaven har et stort arbejde. Den skal ødelægge alle knolde, som vi har i vores marker, og sørge for, at det bliver mere og mere jævnt. Efter den kommer jordpakkeren, som kører rundt her og pakker jorden. Derefter kommer såskærene, og bagerst ligger efterhavn. Såskærene skal sørge for, at vores korn kommer i den rigtige dybde. Tallerkenerne skærer sig ned i jorden, hvorefter kornene falder ned og sørger for, at kornet kommer ned i 3-4 cm. Efterhavn er det sidste på rotorsåsættet, som sørger for at få lukket rillerne og lave et færdigt pænt resultat uden knolde. Sådan her bør det se ud. Derfor er det stadig en god idé lige at gå og tjekke, om det ser rigtigt ud, og selvfølgelig om der er nogen trakter eller lignende, der er lukket på såsættet. Når hveden er etableret, tjekker vi, at dybden er den rigtige. I dette tilfælde 3-4 cm, så det er super. Jamen, vi er i marken for at så noget hvede. Vi har sorten Maribos, som vi får tildelt. Her har vi sået første træk vores Amazon rotorsæt, 3 meter. Og vi har haft lidt startproblemer med at få indstillet efterhavn ordentligt. Vi synes, den gik for dybt i starten, og så har vi så blevet med at få den til at indstille perfekt. Men jo længere vi er kommet fremad, jo bedre har vi ramt indstillingen, så det ser bedre ud heroppe. Og så også vores rotor på maskinen, den har ikke nok jord med ind i, så I kan se, så er der rigtig mange knolde i såbedet. De starter i vores første par træk, rigtig knoldet, og vi har også haft en pukkel her mellem de to parceller, og den har vi så fået fjernet ved at vi har rykket pladen på såmaskinen dybere i, og så har vi også fået mere jord med ind i såmaskinen, og det gør så, at her der er jorden slet ikke så knoldet. Jordstrukturen er meget, meget bedre her. Så det er virkelig godt ud, det her. Her ses en helligdag på næsten 30 cm, som kan være forårsaget af, at GPS'en kan være ustyrlig, eller at traktorføreren har lavet en fejl. Det var sidste træk i dag, så vi blev færdige med at så og etablere vores vinterhvede. Og vi synes selv, at det er et rigtig fint resultat, vi har fået skabt os. I forhold til herover, hvor jorden kun er blevet harvet, så imens her har den været igennem rotorhavn. Og det er virkelig noget, der har hjulpet på jorden. Den er rigtig meget knoldet i forhold til her. Og vi har også fået knust nogle af alle de halmrester, som også har været efter en dårlig pløjning, så har vi fået ødelagt nogle af de planterester. Nu er vi ude i marken små 5 uger efter etableringen, hvor vi kan se, at vores hvede er kommet fint op og står i lige rækker nedad. Og hvis vi tjekker dybden, vil vi finde ud af, at den ligger på de her omkring 3,5-4 cm, som også var planlagt. Så det er rigtig godt. I bunden af vores hvede finder vi en agersennep. Det kan være resultatet af en rigtig dårlig pløjning. Vi har også fundet buresnære, som ser sådan her ud.
Vi kan se her i starten af vores etablering, har vi fået sat efterhavnen rigtig dybt, hvilket svarer til, at den laver nogle rigtig dybe riller, og vi har fået sat siden for højt, så den laver nogle volde imellem. Hvis vi følger vores eksperiment længere herhen af, vi kan se, at jo mere vi har eksperimenteret med såsættet, jo mere har det planet sig ud og blevet et rigtig godt såbed til sidst.